Godmorgen. I dag er det den 10. juni 2016. Fæstebønderne på Djursland har gjort oprør mod deres godsejere. Grunden til dette er, at bønderne vil være mere frie og have lov til selv at vælge deres bopæle. Bønderne satte ild til kornmarkerne under tilråbet "Længe leve revolutionen". Initiativtagerne er fanget, og situationen er nu under kontrol. Et af områdets godsejere har udtalt sig om, at bønderne er inspireret af franskmændenes oprør imod den nye arbejdsreform i Frankrig. Vores enevældige monark, dronning Margrethe II af Danmark og Guds nåde, har her til morgen udstedt en ny lov, som netop skal bekæmpe oprør blandt fæstebønderne. Fremover skal bønder, der taler ilde om sin herre, straffes med piskeslag. Og bønder, som starter oprør, skal henrettes offentligt og sættes på hjul og stejle til offentlig skue og skræk og advarsel. I Frankrig har der været præsidentvalg, og franskmændene har genvalgt deres tidligere præsident Hollande.